fuldt fortjent, at jeg kan stå her i dag og fortælle jer, at I er blevet kåret som årets fodboldklub på Sjælland 2017. Det betyder, at der er nogen, der anerkender det, vi går og gør hver eneste dag. Det er jo mega fedt. Det betyder en masse for ungerne, at være med til at vinde den pris, og ligesom også at se, at vi har gjort noget ud af det. Så betyder det jo, at vi bare skal derud af fortsat. Og der er der nogen, der synes, at det må gå og gøre, det er fedt, ligesom vi selv gør. Så giver det en ekstra motivation til at skabe mere endnu, og hæve overlæggeren for det, vi skal ud af.